Kære medborgere i Danmark. Det har været meget svært år, fordi der er kommet en virus i Danmark i 2020. Vi alle blev ramt af covid-19. Skolerne lukkede. Alle børnene blev sendt hjem, for at de skulle hjemmeskole. Det var svært for børn, voksne og lærere. Vi måtte maks være 10 mennesker sammen. Også i skolen. Ikke alt har været dårligt i 2020. Jeg flyttede en ny lejlighed. Jeg fik en lille killing, der hed Ingrid. Jeg kunne desværre ikke rejse så meget i 2020. Jeg kom alligevel på Sverige og Tyskland på ferie. Ellers var vi hjemme i Danmark. Det var ok. På nærvær. Det regnede og regnede. Næsten hele sommerferien. Jeg håber, vi kan komme ud og rejse i 2021. 4 år siden blev Donald Trump valgt som præsident i USA. I 2020 blev han bestemt, at han ikke skulle være præsident mere. Det skulle være Joe Biden. Det var godt for alle. Jeg håber også, at vi kommer tilbage til skolen. Biografer, svømmehaller, butikker igen. Vi kan være flere sammen. At vi kan holde store fester igen. Jeg vil gerne takke Gud for at passe på os. Jeg vil også takke dem, der har lavet vaccinen. Uden dem vil verden blive meget syg. Jeg håber, at alle vil vaccineres. At covid-19 forsvinder i 2021.